Davis. Oh. Hey folkens, Max her, og velkommen til en ny Fortnite Battle Royale video. Der er sket noget, som Fortnite normalt aldrig gør, det er, at de tilføjer et våben til Fortnite, uden at de faktisk fortæller det. Men jeg sad og spillede Fortnite, og lige pludselig, så var der kommet et nyt våben, nemlig Harpoon Gun, hvad man lige kalder den. Og den gun, det er simpelthen en gun, som du har med 10 skud, og man kan ikke få skud til den eller noget. Jeg troede til at starte med, at det var en grappler, men det gælder egentlig bare efter, at du skal ramme personen. Så skader du omkring 74-75, og så trækker du personen hen mod en, og seriøst, folk de bliver så forvirret. I skal se det allersjoveste arena game, hvor jeg får en masse kills med den nye gun. I hvert fald, drop et like på den her video, smid en kommentar, hvad I synes omkring den nye gun, og selvfølgelig subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det, og så tak til alle dem, der bruger min support og creator kode Twitch_Max33 i itemshoppen. I må nyde videoen. Vi tager og lander hernede, jeg lander normalt aldrig her. Så det skal nok blive skide sjovt. Den nye gun, er det ikke den nye gun? Det kræver også, han rammer. Ja, Chuck. Jamen, han skal jo også ramme med den nye gun. Altså, er vi enige? Ej, han havde 2 af den. Det er for sygt til mig, altså. Så er 3 af dem, sådan, eller nej, 2 af dem her. Det er fandme content. Shotgun. Lad os lige tage den ene her, shotgun. Var der ikke en her rundt omkring? Jo, flotte. Hvad så, Rosenberg? Long time no see, man. Gør det godt, min ven. Gør det godt, Rosenberg. Long time no see, man. Bye bye, little boy. Synes han prøvede da virkelig på at få brugt den der nye gun der. Det må man da sige. Let's freaking go, man. Hvad så, Rosenberg? Går det godt, man? Jonas, velkommen til, man. Ej, men det, jeg burde ikke bruge den nye gun. Den er så troll, men alligevel bruger jeg den. Hvad så, Silas? Velkommen til, man. Yeah, Chuck. Hey, Magnus, velkommen til, man. Den nye gun, den er så troll, som den kan blive. Det mener jeg, ærligt talt. Den er så troll. Men alligevel bruger jeg den. Det er så dumt. Jeg gør også meget ud at læse beskeden på Twitch. Altså, jeg prøver mit bedste. Du ved, det er nogle gange, så er det nogle gange er det nemmere end andre gange. Super boy. I got you, wall. Oh. Outplayed! Det der, det var hjernedødt, boys. Er vi enige? My man. My freaking man. Tusind tak, mand. Fyldkrum. Søst en fornøjelse. Det mener jeg. Fyldkrum, tusind tak for det, mand. Lad os lige få noget hype i chatten for Fyldkrum. Tusind tak, mester. Lad os lige få det hype. Så er vi på et år. Ah, men fornøjelse. Flex den arm. Tusind tak, mand. Søst, han blev afplædet. Er der nogen, der fik det der på klip? Jeg tog fat i ham i vandet, og så fløj han søst afplædet totalt. Ej, jeg skal seriøst. Stop med det der. Det er så dumt der. Han æder med mit tryhard, ham her. Altså, jeg vil bare bruge den nye gun på ham. Du er bare fuld troll med den nye. Jamen, jeg er alt for troll med den. Det mener jeg. Faldt han lige ned der, mand. Stupid boy! Hvor jeg tager pump? Okay, chat. I bliver nødt til at hjælpe mig. Pump eller attack? Hvad siger I? Hey, Brølski, din flotte fyr. Velkommen til, mand. Hvad siger I? Okay, tag. Jeg holder mig til tag. Jeg holder mig til tag, så. I do that, my friend. I do that. Synes det, ja, altså, jeg burde ikke løbe rundt med den, men alligevel kører rundt med den. Åh, oh, den er alt for troll, mand. Åh, oh, det er... Det er for dumt, det mener. Laurits, velkommen til, man. Der var også mods. Ved du, hvem Frederiksen... Ja, Brudski, jeg ved godt, hvem Frederik Ibsen er. Han er faktisk også fra Randers, hvor jeg bor. Jeg kender en af mine venner. Han har været hos et forløb hos ham. Jeg har faktisk to venner, der har været hos et forløb hos ham. Så ja. Så ja, det gør jeg godt. Hvad gør den nye gun? Den tager fat i en, og så skader den 75. Og så, du ved, så får den en over til en. Den skader 75, og så får man... Så hiver den sådan fattige personer, du ved. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan sende et klip med ham. Sådan der, for eksempel. Se, den er ret troll, det mener jeg. Den er lidt troll. Men den er grineren. Den er voldgrineren. Den er alt for troll. Og jeg burde ikke bruge den. Bor han også i Randers? Det gør han, ja. Jamen, man synes, den er faktisk ret sindssyg. Folk ved, ærligt talt, hvis du bliver taget fat i sådan her, jeg ved heller ikke selv, hvad jeg skal gøre. Du ved, hvad gør man, hvis man bliver taget fat i af den her? Så du, folk, de er totalt, prøv at se, folk går totalt i panik. Jeg elsker det. Du leger alt for... Jeg er alt for troll, det ved jeg godt. Jeg vil gøre mit allerbedste til at se, det kunne være seriøst. Prøv lige at overveje, hvis jeg lige kunne skyde de sidste 3 med den. Den er så troll, som den kan blive. Men den er faktisk ret hjernedød. Det er den sgu. Så efter vi kan finde nogle personer. Oh. Hmm. Og hvis du på kanten af bjerget tager fat i en, og så dør til fall damage, og han dør til fall, og så han dør til... Jamen, det kunne være grineren. Nej, men jeg tænker på, hvis du ved, for eksempel, hvis der er en her, tager fat i ham, så mister han der fall damage. Det var sådan, du mente, Fyldkrum, ikke? Så kom, Jonas. Osama, det styrer du selv, mate. Hej, har kun spist tun i snart 2 uger. Har du kun spist tun? Det lyder ikke særlig sundt kun at spise tun. Åh, det er ikke meningen. Akavet. Hey, Toronto Waterman. Skal jeg i bio med fedtski i weekenden, så det bliver fuld hygge? Nå, nå. Så kom, du skal ikke tro på noget. Så kom! Så kom! Så kom! Så kom! Har ikke lyst til andet. Holy shit. Jeg har lige spist suppe på min musemor. Åh, det kender jeg godt, bro. Det gør jeg også tit selv. XD. Jeg synes overvej, hvis man kunne tage fat i ham derfra. Det kunne ærligt være... Om jeg, jeg har stadigvæk dame. Jeg bor sammen med min kæreste. Jeg siger det jo. Folk skal lade være med at spille smarte. Synes jeg er ved at blive hjernedød med den nye gun. Jeg afplayer den totalt med den. Folk ved ikke, hvad de skal gøre, så snart man får fat i dem. Jeg mener det. Den er ærligt talt for ond. Det mener jeg. Han er så low, som han kan blive ham der. Den er så grineren, mand. Hey Madsen, what up, man? Yeah, you feel it, you hear Trey? You feel it, you feel it, feel it. You feel it, the Trey? Yeah, Chuck. Krum her, krum her, krum her. Her, krum for helvede. Jeg vil kun lege med dig. Du er shit derinde her. Så kom! Så kom! Motherfucker. Folk de tror de er så gode. Altså hvad laver ham der? Hallo. Han sidder stadig derinde, mand. Du er halv for troll. Max Skovhuggeren. Er vi enige? Lasse, det tror jeg ikke. Altså, det lyder som om, der er en dernede. Jeg vil altså bare lade skyde på den med den her nye gun her, fordi den her pisse skæg. Hej. Hej med dig. Hej med dig. Shit, du ikke kan se mig. Ha? Og du ikke gider spille med mig? Bam. Ej. What you mean? What you mean? Let's go. Har du haft en god dag? Jamen, det er alt for nemt. Altså, man skulle nærmest bare køre challenge. Jeg ved ikke engang, hvad den her gun hedder. Hvad hedder den egentlig? Den er hjernedød. Jeg mener, hvor mange kills fik jeg med den 3-4 i det her game? Okay. Max again, Max again, Max again, yeah. Max again, Max again, Max again, yeah.